Hej, i dag vil jeg fortælle om vintertræthed og vinterdepression og give dig 4 gode råd til, hvordan du undgår begge dele. Det første gode råd, det hedder lys. Lys, lys, lys. Det bedste du kan gøre, det er simpelthen først på dagen at få naturligt dagslys. Det er jo ikke muligt for de fleste af os, når vi er på arbejde. Men man kan sørge for at komme tættere på vinduet, hvis man har mulighed for det. Man kan sørge for lige at komme lidt ud, ellers kan man gøre det i weekenderne. Og ellers gælder det egentlig bare om at tanke dagslys så meget man kan. Der findes også lysterapilamper, som man kan bruge. Så er der D-vitamin. 50% af danskerne har for lidt D-vitamin, og det giver lidt de samme symptomer som træthed, uoplagthed. Så har det også nogle helt andre følger i forhold til livsstilssygdom osv. Så det er noget, man lige kan få tjekket, og hvis du skulle være i tvivl, så kan din læge tjekke det. Men 50% af danskerne mangler D-vitamin. Så der er sådan 50-50 for, at det måske er en god idé at købe nogle D-vitamin-tabletter. Og de skal helst være i olie, fordi det er et fedtløsligt vitamin. Så er der søvn. Vi har et større søvnbehov, når det er mørkere udenfor. Og det er simpelthen fordi hele vores system og vores hjerne den bliver stimuleret af lys. Så det vil sige, at vi danner mindre serotonin, og vi danner mindre melatonin. Og det gør simpelthen, at vi er mere trætte, når det er mørkt udenfor. Så at vi har et lidt øget naturligt søvnbehov, det er helt naturligt. Det er ikke naturligt, hvis man er så træt, at man ikke rigtig orker noget som helst. Og det er der, hvor man så lige skal kigge på de andre råd. Men lige at sove lidt mere, det er faktisk også en god idé. Det sidste, det er så motion. Det, at vi får bevæget os, det danner serotonin, som vi jo har lidt mindre om vinteren. Men det gør også bare generelt, at vi får et større energiniveau, og at vi har det lidt bedre. Så de 4 råd, det er simpelthen lys. Tag på ferie, hvis du kan det. Et sted hen, hvor der er masser af sol. Få en lysterapilampe. Eller sørge for, at du kan få lys fra vinduet. Eller rykke tæt hen på vinduet i løbet af dagen. Eller bare være udenfor, når dagslyset er der. Så var det D-vitamin. 50% af danskerne mangler D-vitamin. Du kan få det tjekket, om du har tilstrækkeligt. Så var der søvn. Sov lidt mere. Det er ikke en dårlig ting om vinteren, fordi vi har et lidt større søvnbehov. Og så sidst, men ikke mindst, motion. Du kan også få det behandlet med akupunktur og lysterapi. I min klinik behandler jeg vinterdepression og vintertræthed med en kombination af nåle og lysterapi, og det giver en rigtig god effekt. Men der er så meget, du kan gøre selv. Så have det godt så længe. Hej.